Hej alle sammen. I dag der skal jeg fortælle jer lidt om, hvad der sker den 6. og 7. juli. Så den 6. og 7. i 7. Yes. Det er fordi, der er rigtig mange af jer, som spørger mig, hvornår er det, man må komme ud og se dyrene, og hvorfor er det, at man ikke bare har åben hele tiden? Er det noget, at jeg har for mig selv, eller er det sådan noget, man kan købe entré til? Det er faktisk noget, jeg har for mig selv. Og nej, jeg åbner ikke op for offentligheden. Bare normalt. Det jeg har valgt at gøre, det er, at jeg siger, at de to dage, lørdag og søndag, der åbner jeg op, så alle kan komme og se alle dyrene, sige hej, give en high five, muligvis skrive en autograf, hvis I har noget at skrive med og skrive på. Udover det, så kan det være, at der også er kommet nogle musikere, der vil spille lidt. Vi har jo haft Ronny Garner hvert år, han har lavet kæmpe shows hvert år, og han er skidedygtig til det, han laver. Mad har jeg nok ikke. Det kommer kun an på, om jeg får en sådan street food bil ind, eller hvad jeg gør. Udover det, så drikkelse, altså sodavand og øl. Jeg skal jo lige have søgt om bevillingen til at må sælge det, men det tænker jeg heller ikke er noget problem. Jeg kommer til, det hele kommer jeg i hvert fald til at sige på min Instagram, i hvert fald stories og opslag. Så hop ind og følg min Instagram også. Linket er også nede i beskrivelsen, hvis det er, at I ikke lige kan huske, hvordan man kommer derind. Det er jo faktisk en information om åben hus. Men jeg kan også godt lige vise jer de ting, jeg skal have fikset, inden I begynder at vælte ind alle sammen. Fordi der er ret meget skidt alle steder. Prøv at se, hvor højt ukrudtet det bare står, og det er alle steder. Jeg har også en del juletræer her på den gamle alpakkafold, som jeg også skal have kørt væk. Og vi skal også have revet ud og gjort pænt og rent. Vi vil gerne have sat bålfadet tilbage på dens plads. Jeg skal også have slået den her græsplæne, men det bliver om lidt. Det der er så dejligt ved, at solen skinner, det er, at man får lyst til at være herude i haven. Men øj, hvor kan jeg også bare se. Der er tusind ting, der skal gøres. Jeg har også alt det her, der skal være styr på. Altså prøv at se, det her det er en rodestak. Bortset fra, at det eneste, jeg ikke vil have fjernet, det er alle de her gamle rådne grene. Det er med vilje, fordi det er mit insekthotel. Det er vigtigt, at jeg ligesom bibeholder det. Så har vi den permanente alpakafold. Der er græsset lige i gang med at komme sig efter sidste år. Vi håber lige, at det kan nå at vokse sådan lidt højt igen. Men det tager ikke så lang tid, så har alpakaen spist det helt til bunds, og der er ikke noget at gøre ved det. Vi skal også have flyttet nanduerne herover. Vi skal rykke alpakaerne herover. Herinde skal vi have reddet og modet ud inde ved kænguruerne. Det der træ, det er et rigtig flot, stort kastanjetræ. Men det er svært at køre ned under, så vi skal også have beskåret nogle af grenene, så det er, at det er nemmere at komme til. Det er et rigtig, rigtig, rigtig flot træ, uden tvivl. Men vi skal også have det beskåret. Vi har nogle enkle træer, vi i år ikke beskærer. Fordi den her, den kom vi til at beskære ned for i år lidt for voldsomt. Og nu er den blevet pæn igen. Næste år, så topper vi den også. Så har vi heroppe. Søen skal vi have tømt ud. Jamen, du er god. Søen skal vi have tømt ud og renset hele bunden. Vi skal også lige have reddet og lige stået med en høj... Tak. Vi skal have reddet og... Tak, tak. Reddet, og så skal vi have... Det var da utroligt. Vi skal have gjort rent inden mere. Sådan. Ja, det var godt. Er du fint? Det var den mest mærkelige samtale, jeg har haft med en svane. Så kommer vi over til de lidt mindre voliere, altså vores udendørs. Kunstgræsset her, de er blevet vasket og renset. Dem vil vi jo så gerne have lagt i bunden, lige der ved grenene, fordi at de, der hvor grenene er, det er der, de primært skider. Så hvis man så lægger sådan to måtter, sådan hen af to baner der, så er det meget nemmere at holde styr på, og meget nemmere at holde rent. Der er allerede kommet lidt ud i burene nu, men det er langt fra dem alle sammen, der er kommet indtil videre. Så I kan godt forvente, at der kommer en hel del flere fugle ud. Vi har også marerne, der ligger her. Åh, jamen I er da fantastiske. Ligger I bare og hygger? Ja. Og uglerne, de ligger på æg. Jeg vil meget gerne have, at man respekterer, hvis der er afstandsbånd, at man overholder dem. Og det er simpelthen ikke, fordi jeg ikke vil vise dyrene lidt tættere på. Det gør vi simpelthen bare for dyrenes eget bedste. Så jeg håber, at I respekterer, at der er kommet lidt afstand, måske på nogle af burene.
Men husk nu, det er fordi, vi vil helst ikke stresse dyrene alt for meget. Min far og lillebror har også været gået fuldstændig amok med vores orangeri. Prøv altså at se, vinduerne er bare krystalklare. Det er virkelig også bare blevet flot. Herover der har vi også en hel del, der både skal... Vi har det her bur, der lige skal males igen. Så har vi de her ting, vi skal have ryddet op i. Og så igen skal jeg slå det her græs. Men det kan vi jo så ikke gøre, før vi har fået tingene væk. Inde i orangeriet. Ej, prøv at se, hva'? Der går 50 småfugle herinde. Så hvis man gerne vil se på små, flotte fugle, så hop ind i orangeriet og kig. Men husk igen, ikke noget med slå på tråden. Vi er stille og roligt inde med dyrene. Så vi er her meget i gang, og vi håber virkelig også bare, at det er rare, søde, stille og rolige personer. Men hey, det er ikke for at stå og skælde ud, at man ikke må være lidt højlydt. Man skal bare huske på, det er dyr, vi har med at gøre herude. Det er mit eget privat, så husk også, at jeg inviterer jer indenfor hjem til mig selv. Så jeg håber også, at I husker at respektere, at vi er sød ved dyrene, fordi det er mine kæledyr. Og jeg vil meget, meget, meget gerne have, at vi også husker på, det er dem, der bor her, det er jer, der er på besøg. Der bliver også sat skraldespanden rundt omkring, så I må også godt have nogle madpakker med. Men bare husk, smid det nu i skraldespanden. Sidste år var jeg altså lidt træt af, at jeg fandt både cigaretskodder, og jeg fandt affald flyvende lidt hist og pist. Jeg har så mange skraldespanden sat rundt omkring. Jeg er ikke sød at bruge dem. Og jeg sagde sidste år, det var for i år, sorry. Bænken skal vi også lige have fikset. Der kommer også til at være rig mulighed for her på plænen, at hvis I har nogle tæpper, og hvis I vil drikke noget vino eller noget sodavand og hygge jer, og bare spise og nyde, at der bare er hygge og god stemning, så er det helt fint. I kan bare tage tæpper med, læg på græsplænen og bare hygge jer. Det her, det bliver en weekend, hvor der er åben hus. Det eneste, der er krav, det er godt humør. Så I må godt lave en lille picnic ud af det og lægge jer på græsplænen. Husk nu, der er stadigvæk folk, der gerne vil gå rundt mellem foldene, så I kan godt forvente, at der er meget tumult. Og for i år, der havde jeg jo Tulle ude og hygget sig rigtig fint på de der tæpper der. Det eneste, det var, at Tulle var i løbetid. Så der var nogle tæpper, jeg lige pludselig fik doneret på grund af, at hun havde jo lagt sig og hygget sig sammen med de andre, og så havde de lige fundet ud af, ej, du plettede. Så... Men i hvert fald, vi får lavet en rygeafdeling, og vi får lavet picnicafdeling. Der er skraldespand, husk at bruge dem, please. Og det er jo også det der med, det er gratis at komme ind, så I skal ikke tænke på, koster det noget at komme ind og se dyrene, fordi det er gratis. Det er mig, der åbner huset op. Værsgo. Om I må komme indenfor, det vil jeg helst ikke have. Altså selvfølgelig så er der jo åbnet op for, at man kan bruge toiletterne. Men indenfor vil jeg helst gerne have er privat, fordi jeg kan ikke holde styr på folk, og det er lige det, det vil jeg jo gerne holde for mig selv. Så det bliver lukket af, og det eneste, der er åbent for, det er toiletter. Jeg håber i hvert fald, at I kommer til at få en perfekt dag herude, en rigtig god weekend. I er velkommen til at komme både lørdag og søndag. Og husk nu, det er den 6. og 7. juli. Hvornår kan folk så komme ind? Jamen prøv, det her, det er lørdag og søndag fra 10 til 17. Altså fra klokken 10 til 5. Og så har jeg det jo sådan, så håber jeg jo, at det spektrum er nok til, at I også husker at sprede jer lidt ud. Parkeringspladser, jeg kan ikke sige, at I kan komme ind og holde på pladsen, fordi det kan I ikke. Der er så mange mennesker, der er ikke mulighed for det. Jeg håber virkelig, at I kommer til mit åbent hus. Også bare fordi alle jer, som spørger, om man må komme og se det, udnyt nu den her chance. Nu er der muligheden for det. Husk nu, det er den 6. og 7. Nu har jeg sagt det rigtig mange gange. Juli. Ikke juni, juli. Og jeg håber virkelig, at jeg har fået noget at få styr på noget af det her. Fordi det ligner kaos, det er noget rod, jeg ved det godt. Men jeg gør i hvert fald mit. Så muligvis ses vi. Hvis vi ikke ses, så er jeg glad for, at vi ses herinde på YouTube. Tusind tak, fordi I har set med. Vi ses derude. Hey! Stor dreng sat af af mor. Ja, nu så grisen er blevet stor. Kigger rundt, alt er godt. Hov nej, vent, er det en kop? Det er en kop, når der er låg på. Det er den type, man kan rive op og slut på. Kold væske rammer tungen. Er det min mors bøt, jeg har fået i munden?